Please note that this video contains spoilers. Olsenbanden nummer 8, eller Olsenbanden ser rødt. I denne får vi yderligere et par danskheder undersøgt, udforsket. Børge har mødt en pige og fået hende i ulykke, som det hed dengang. Han har gjort hende gravid. Og i Yvonnes familie, der skal man altid sørge for at blive gift, før det kan ses. Derudover, så det skal selvfølgelig gå hurtigt, fordi der går jo ikke så mange måneder igen, før sådan noget kan ses. Og derudover omhandler filmen en baron, og får derved adeligheden i Danmark, og lidt af vores historie med, og højtideligheden ved sådan nogle ting. Deriblandt også vores, den ene af vores nationalsange, den hvor kong Christian smadrer kraniet på en svensker, så vidt jeg husker. Men det kommer jeg til. Efter Egon meget tidligt i filmen bliver sat ind igen efter det første kup, som ikke engang er noget kup, som knap nok er ulovligt, så kommer Yvonne ham til undsætning, fordi de andre, de kan jo slet ikke noget. Det ser man jo i et kup, som går galt på en finurlig måde. Benny er smart nok til at kappe tyverialarmen, men overvejer end ikke brandalarmen. Og da han ikke er kløgtig nok til at vente med at tænde svejseapparatet før, undskyld mig, i sidste øjeblik, lige før det skal bruges, undskyld mig, så da han skal have mere slange, så formår han først at antænde noget papir, som hurtigt slukkes, og så da han slukker papiret, får han startet sprinklersystemet og derved brandalarmen. Og så er det ikke politiet, der er på vej, men brandvæsenet. Og de må vende våde hjem til Børge og Fie, som er bagkloge med deres forslag om, at jo, hvis man nu havde kappet brandalarmen. Og vi får et lille hint om, at Fie måske er kløgtigere end som så. For hun kan jo godt virke lettere. Simpel, måske. Ja, det er måske et meget godt dækkende ord. Med hendes dialekt. Småjysk, måske. Ikke så god til de danske dialekter. Og hendes lettere klodset omgang med porcelæn. Hun blev jo også fyret fra tandlægen. Og ja, så Yvonne må ind og tale Egons sag, og hendes evindelige yvonske plapren om det forestående bryllup og denne gravide pige, får hun overtalt denne psykiater til at lade hende være værge for Egon. Og psykiateren opfatter formentlig situationen som, at Egon rent faktisk har en eller anden form for familiær relation til det gravide pigebarn, eller i hvert fald fyren. Men ja, og det hjælper nok hans sag, men Egons sag, men ja.
det er Yvonne, når hun er bedst eller værst, alt efter hvordan man ser på det. Og Yvonne tager selvfølgelig sin opgave som hans værge meget alvorligt. Hans negle skal ses, og han må ikke blive for længe oppe. I og med, at det adelige behandles, så skal man selvfølgelig også ind i klichéerne om slotte. Og dem har vi jo et par stykker af her i Danmark. Og det hele kommer der også frem med faldlemme, løngange, indmuringer. Det skjulte pengeskab ved jeg ikke, hvor typisk er. Et maleri, hvor man kan udspionere andre. Ja, de får det hele med. Baronen har pengeproblemer, og i en af de adskillige scener, hvor reglerne om setup og payoff følges i denne film ofte med, at noget bliver set tre gange, og tredje gang sker der noget usædvanligt, hvilket jeg også mener er en gammel historiefortællingsteknisk regel eller læresætning. Hver gang baronens, ja, hver gang man ser Einar Federspiel, som spiller butleren fuldstændig fremragende, hver gang man ser ham ved baronens spisebord, har han telefonen, og det veksler ham, og han insisterer. De to første gange, den allerførste gang, er det en etablering af, at baronen har pengeproblemer, og at vekselererne altså bliver ved med at ringe og spørge efter, hvordan de skal blive kurante igen. Anden gang er det en påmindelse om det, som så allerede er blevet etableret, og fordi det jo ikke kun er Egon, der har problemer i denne film. Og tredje gang, der er baronen ikke til stede, og vi ser Federspiel tale med vekseleren og forklare, at desværre vil han nok ikke være disponibel de næste 200 år. Der har lige været familiemøde, og ja, han har vist sig at være til skamme for familien. Og det har vi jo også allerede fået etableret, at dem, der var til skamme for familien, de bliver jo så muret inde. Og for lige at cementere dette faktum, så ser vi Fritz, unge Fritz, som kun har været der i 20 år, kører, ja, trillebøren med grejet væk fra, ja, så han er blot færdig med at mure den stakkels lensbaron inde. Et andet eksempel på noget, der bliver etableret, derefter bekræftet, og til sidst sker der noget usædvanligt, er gangen med gitterfælder. Første gang, der står Egon med kortet, og han har Kjelds briller til rådighed, som jo yderligere et eksempel. De to første gange får han Kjelds briller. Den tredje gang, han har brug for dem til hver gang til at læse kortet, der er Kjeld der ikke. Han kan ikke læse kortet, og det er derfor, han går i fælden. Den første gang, der fortæller Egon blot, vi skal ikke den vej, for der er en fælde med et gitter. Anden gang, der er de lige på vej derned, Kjeld og Benny, men så kommer Kjeld i tanke om, hov, det var her, der var den fælde. Egon har til gengæld glemt det. Han har fortravlt med at godte sig. Og der kan man jo snakke om,
at man nok skal være påpasselig med at få for meget nydelse ud af andres smerte. Han er for travlt, og han har ikke brillerne. Han har ikke lagt mærke til, han er ikke vant til at, hvad skal man sige, og der er jo flere andre ting, hvor man kan snakke om, at ting går lidt galt. Han er jo ved at blive gammel, som Benny fremhæver. Benny, som jo maler fantastisk mellem de to i en scene, hvor det ikke går op for hverken af dem, at de ikke får den undskyldning, de ville have af den anden. Og begge et eller andet sted tror, at den anden har indrømmet, at de tog fejl. Og det er jo det, Benny. Der træder Benny i karakter, for det er jo det, han er god til. Han er god til at få folk til at tro, at der sker noget andet, end det, der egentlig sker. Det er den her små kriminelle, lommetyvsagtige hustler-ting. Han er ikke en storstilet hustler, og i en større, en vigtigere sammenhæng vil han måske ødelægge det. Men blandt de her to mennesker, som han nu har kendt i mindst et årti, baseret på, hvor mange film vi er i serien, der kan han sagtens, for han ved, hvordan han skal snakke til dem. Og de tænker ikke nok over, de er så forblindet af deres raseri, at de ikke tænker over, om det, der bliver sagt til dem, er Benny af alle mennesker, om det nu også helt kan passe. Så ja, Egon går i fælden, og endnu en plan er nødvendig. Og her får vi så, det leder til muligvis den mest genkendelige scene i en Olsenbande-film, i hele serien. Overturen fra Elverhøj. Brugt til at bryde ind, undskyld mig, i Det Kongelige Teater. Kort efter, at Egon har forklaret, hvordan alle, der arbejder med det kunstneriske på Det Kongelige Teater, ikke vil have noget med hinanden at gøre. En fremragende lille stykke verbal komedie. Og det forklarer jo selvfølgelig, at der er murer, der skal sprænges, og ja, at det ikke blot er vægge, men decideret murer blandt de her kamre. Og en af skuespillerne ender med at frygte, at hans spejlbillede, at hans grimasser er meget skadelige over for spejl. Skuespillerens navn undslipper min hukommelse, men han var vist også en ret kendt. Og det ville ikke overraske mig, at nogle skuespillere, især teaterskuespillere, står foran spejlet og agerer, især når de skal spille konger og deslignende. Når man nævner den scene, så vil det være næsten kriminelt ikke at nævne dette, denne lille historie, der sker på samme tid, som vi i virkeligheden kun ser ganske kort, men som alligevel er en helt lille, et blik ind i en helt, i en verden, som, ja, som vi ikke når at opleve meget af, men som alligevel vi får en dejlig historie i denne lille verden, med at dirigenten ikke kan fordrage orkestret. Orkestret, de kan selvfølgelig heller ikke fordrage ham. Og det er uden tvivl sandt, at der er kunstnere, der arbejder sammen med hinanden, der ikke føler, at den anden part lever op til det kvalitetsniveau, som de selv mener, de sætter for dagen. Så dirigenten kan ikke fordrage dem. Og det lyser ud af hans ansigt. Selv hvis Egon ikke havde fortalt os det allerede,
så ville vi kunne mærke det på den fremragende mimik. Vi hører ham aldrig sige et ord. Men kropssproget, især ansigtet, øjnene og ja, i virkeligheden hele ansigtet af dirigenten fortæller en hel historie. Og vi kan mærke efterhånden, hvorledes han starter med, at jeg er overbevist om, at det her går helt galt, for det her, det er jo, de gør det ikke lige så godt, som de bør. Og det er ikke nok. Det er ikke godt nok. Og hvor er det egentlig ærgerligt, at man overhovedet skulle på arbejde i dag. Og orkestret, han må skynde på orkestret, for de er jo ikke klar. Hvad bilder de sig? Hvor er det professionelt? Men han får undervejs, oplever han og de, at instrumenterne giver da bedre lyd, end de plejer. Og hvor lyder det pludselig fantastisk. Og hvor er det en smuk oplevelse. Han ender ude i noget lignende himmerige eller nirvana. Det er vores kære dirigent. Og igen er det menneskelige element. Han nyder jo musikken. Ellers ville han sandsynligvis ikke være dirigent. Slet ikke. Altså, uden at kunne sige det med sikkerhed, så har han nok arbejdet der et stykke tid. Det er det indtryk, man får. Han og orkestret er vant til hinanden. Og de kunne måske nok forlade det, men et eller andet sted må de jo brænde for kunsten. Og ja, man kan da køre træt i noget, man elsker. Og så pludselig få den her fantastiske succesoplevelse, at det lige pludselig er så godt, som man ønsker, det skal være. Det er en fantastisk, og det er ikke noget, der i virkeligheden påvirker Olsenbanden. Det er ikke noget, der vi ser aldrig de her musikere igen, og det påvirker ikke kuppet på nogen måde, men alligevel er det et fantastisk lille tur ind i et mikrokosmos, som ja, hvis lige uden tvivl eksisterer i den virkelige verden. Og når man taler om succesoplevelser i vedrørende kup i denne film, så skal man selvfølgelig også nævne Maxim, som nu måske efter hvad der sker her, kan blive danske hofleverandør. Som den yderst frankofile mesterkok håber. Og på trods af, hvor meget der går galt, på trods af den yderst mustacherede kok, der bliver sået godt til, på trods af, at Ungstein, dyret, undslipper min hukommelse, men Ungstein forsvinder. De finder en løsning. Og denne ganske almindelige, traditionelle biksemad, det opleves originalt, og det er jo i virkeligheden interessant. Og igen, denne det er en kommentar på noget dansk, det højere samfund, og hvordan det forholder sig til tingene. For der forventer man jo nogle bestemte ting. Og iblandt disse er bestemt ikke, at man skulle få serveret biksemad. Det var jo en ordentlig portion, og det skulle holde de næste 4 dage. Det var til selve... Ja, det var ikke til herskabet, det var til det var til butler og ja, den kvinde, der laver maden, ja, jeg ved ikke, hvad hendes titel er, det var jo til dem, men den modtages positivt,
For det er jo bestemt en overraskelse. Kjells angst er et brugbart værktøj flere steder i den. Det hjælper ham og Benny med at undgå fælden i kælderen. Det sætter ham på en eller anden måde i stand til at udnytte sine operakyndige lunger til at skræmme Fritz væk. Og Federspiel må erkende, at det nok bliver meget, meget negativt, hvad der nu vil ske, for der er jo hele to spøgelser denne gang. Af Federspiels rolle i den film skal selvfølgelig også fremhæves. Hans glæde ved at opleve, at nogen bliver muret inde. For han kan da godt huske, at hans far har fortalt, at farens farfar engang havde muret nogen inde, men at det skulle overgå ham. Men kan man nu også det? Han er jo bare en ganske gemen, helt almindelig. Han er jo ikke adelig. Men baronen forsikrer ham, at de må jo følge med tiderne. Federspiel gør en indsats for at forsikre Egon om, at det jo ikke er noget personligt. Og han kommer jo trods alt i godt selskab. Fies klodsethed bliver også etableret tidligt. Det er en af de første ting, vi finder ud af om hendes karakter. Og igen er der tredje gang, at vi hører noget om det. Der er det så vasen, som de tror er den rigtige vase. De første to gange er det blot en kop og underkop og kaffekanden. Og det skal Fie ikke tage sig af. De skulle smides ud alligevel. Men tredje gang, der er det jo så selvfølgelig vasen. Og Yvonne insisterer på, hvis den er 1000 år gammel, så skal ingen komme og prøve at overtale hende til at tro på, at den ikke har været på gulvet, i hvert fald et par gange. Og den kan vel limes. Og det bliver den så. Hvorefter den selvfølgelig bliver smadret igen, denne gang med vilje. Og til sidst i filmen får Fie også ødelagt den ægte vase. Hvilket kriminalassistent Jensen er yderst tilfreds med. For nu har han jo gået og troet, at han ville blive tvunget til at tage en aktiv rolle i denne sag mod baronen. Og det ville være uheldigt, fordi baronen, han har kontakter. Og Jensen vil gerne have det ridderkors. Der har været snakket om det. Personaleafdelingen har foretaget nogle forespørgsler. Og det ville jo være en smuk ting efter alle disse års tjeneste. Så der skal kun skrives rapporter. Masser af rapporter. Hvilket der så ikke bliver mødt så positivt fra den anden ende af. Og han får at vide nøjagtigt, hvad han kan gøre med de rapporter. Så han er ikke så vild med at få den ægte vase præsenteret. Og Egons, igen den menneskeligheden, som er kernen i denne filmserie. Egon er meget nervøs for at skulle tabe selve beholderen til vasen. Selv efter at vasen er fjernet derfra, vil han nødig sætte den
Der er jo ikke plads. Politiassistenten har vel nok en... Kriminalassistenten har vel en række sager på bordet, og der er ikke meget plads til lige at sætte denne her beholder til vasen fra sig. Så første gang er han ved at sætte den. Den er lige ved at vælte. Okay, tager låget af. Det får Børge. Tager han vasen op. Den får Fie. Og så skal han lige være helt sikker på, uha, den lige ved at falde. Oh, den faldt. Så må man lige sætte den tomme beholder op igen. Hvorefter vi hører klir og et forsigtigt hovsa. Men Jensen er som sagt lettet. Problemerne kommer ind under gulvtæppet. Og så bliver den sag aldrig opklaret. Han får måske ikke sit ridderkors, men ordner, det er noget, man sætter på idioter. Hvorefter hans ridderkors selvfølgelig ankommer. Gennem den hollandske kontakt og hans livvagt eller følgesvend, hvad man nu vil kalde ham, begge komplet stumme roller, kommer også nogle kommentarer på det danske og det danske højere samfund, de respektable mennesker. For begge hollænderne er uvante dette med, at man skal rejse sig op og stå op under hele den danske nationalsang. Det skal jo bare. Og det ved vi danskere jo godt. Og det vidste man bestemt dengang. Selv Karl Stegger, den ganske kort sete og gennem det meste af sin rolle sovende brandmarskal, eller hvad hans nøjagtige titel nu er, selvom man sover, så må man jo stå op, når man er på det kongelige teater, og den danske nationalsang bliver spillet. Og denne tradition tillader Børge at stjæle både vasen og pengene. Bogstaveligt talt ud fra under begge livvagter. Og begge hollændere bliver, den hollandske livvagt er knap ved at sætte sig ned igen, hvilket jo selvfølgelig ikke ville give banden tid nok til at undslippe med penge og vase. Men heldigvis er Fritz jo lige i nærheden, og sådan gør man ikke. Det ville være dybt respektløst. Og den hollandske køber af Ming-vasen udtrykker der også tydeligt med sine øjne, at dette, der er noget fjollet noget. Udover, for at vende tilbage til overturen, udover selve orkestrets og dirigentens reaktion på, at musikken nu lyder kraftigere. Hvilket jo er grundet Egons fantastiske planlægning. Undskyld mig. I forhold til, at alle deres... Undskyld mig. Ødelæggelser af mure i det kongelige teater er nøje timet til tonerne i musikken, så passer stemningen i musikken også fremragende til tempoet i kuppet, til hvad der foregår i kuppet. Ikke kun når de ødelægger noget i samme øjeblik som en
et instrument spiller samme en lignende tone. Men da de nærmer sig den første mur, for eksempel, og da de er på vej væk fra den sidste, hvor der altså er fri passage op til herskabet, rustningen, der er ved at falde ned og altså vil afsløre dem, spændingen i scenen passer til spændingen i musikken. Det høje tempo og denne opbygning mod et klimaks, som jo så kommer i både musikken og i scenen. Udløsningen, at vi hører den her tone, det instrumentets navn, og hun slipper mig. Men ja, altså tonen, der lyder tilpas meget som en rustning, der falder på gulvet. Og rustningen, som jo altså var ved at falde ned, er ikke længere et fareelement for dem, da det nu er faldet ned, og det ikke bemærkedes som noget usædvanligt af nogen i teatret. Og elevatoren, som også skal times denne gang til den ene af vores nationalsange, den om kong Christian og svensken, igen perfekt timing, og en det når nærmest det sublime. Det er noget vi kender, noget mange har vokset op med at kende, blandet ind med denne her nye scene, som altså ikke det er ikke noget man oprindeligt har tænkt, når man hører de her stykker musik. Men de passer sammen, og det går nærmest op i en højere enhed. Det får kommenteret på det finere selskab og givet en underholdende scene. Selv hvis man ikke påskynder de finere aspekter, så kan man nyde koreografien i det. Og dermed har jeg vist dækket filmen nogenlunde. Ja. I've reviewed other parts of this series. The links are in the description box. Please rate and comment, and hey, if you like this video, that subscribe button's just waiting for you to click it.